Så er der kommet en ny krypteret besked. Der er alle de her bogstaver, og når man så selvfølgelig regner dem ud, som jeg har lavet en video om, hvordan man gør, så kommer der til at stå det her Shattered Slabs. Og jeg har taget Lukas med her, vores ældste barnebarn. Du må godt lige sige hej, Lukas. Hej. Så han skal lige hjælpe mig med at finde, hvad det end er, vi skal grave op. For der står, at vi skal grave noget op her på toppen af Shattered Slabs. Har du nogen idé om, hvor? Jeg tænker lidt herop faktisk. Det er toppen. Hvad synes du? Eller hvad tror du? Jeg sætter på det. Ja, det siger jeg også. Det siger du også? Ja. For jeg tror det nemlig også, at man kunne godt se, der skete et eller andet herovre. Prøv lige at se det en gang. Der skal vi simpelthen grave op. En kiste, eller hvad? Eller hvad er du her? Der kommer du. Hvad? Ej, okay. Så en arkademaskine. Ja, så kan vi lige spille lidt. Det var fra den gang, at jeg var ung. Så super. Tak for hjælpen, skat. Selv tak. Så jeg håber, du hjælper mig igen i morgen. Nej. Nå, fedt. Tak fordi I ser med. Vi ses. Hej.